er nog maar 4 uur niet. Zat al wel op die natuurattractie. Oh, het zijn nooit al te maar machine. Ja, ja. Holly. Kommer du her? Tante Rosa sagde, du var på teater og skulle spille for direktøren. Ja, der er sket store ting. Johnny har givet op og er taget på landet. Og nu rykker jeg hjem i lejligheden. Nu kan jeg jo berette den færdig. Hvad gør du? Ja, du ved den melodi, jeg lavede i nat. Nej, du skal ikke regne med den melodi. Åh, oh, det har du ikke forstand på. Vent til Irene hører. Irene? Ja, jeg er som besat. Åh, er der noget dejligt end at være kunstner? Skabe. Jeg kommer på lirekasser. Færdig med at fimre i luften. Men vi skulle jo flyve til Cassiopeia. Ja, jo senere. Men det her, det er alvor, forstår du. Alvor? Jamen, det forstår du godt. Nu er det nummeret, det gælder. Til Irene? Ja, netop. Nummeret, forestillingen, succesen. Jamen, hov, Polly. Goddag, Volmer. De har et par minutier. Værsgo, sæt den og rive tasterne. Irene, han er en ung mand, der har et par minutier. Det er... Harry! Når du kender ham, det er meget heldigt nu, hvor Johnny har brugt sammen. Jamen, han kan... Ja. Værsgo, sæt den ned. Han er overhovedet... Det er stille. Jeg er nervøs. Så jeg har altså tænkt mig Irenes nummer sådan. Ja. Bare spil, så tænker jeg. Jeg er falit. Hvad djævlen gik der af ham? Synes du ikke om min melodi, Irene? Jeg synes da. Er det sandt, du har talt om at sætte penge i forestillingen? Ja, Tante Rosa har sagt... Gør det, Harry. For min skyld. Alright, Irene. Jeg skal gøre det for din skyld. Tak, du søde. Jeg skal vise sådan en tærte, direktør.